Vi skal altså virkelig have fundet på et eller andet til revyen. Tja, altså, hvad med noget om corona? Corona? Ej, vi har haft corona i 2 år. Vi gider ikke mere. Jamen, der er jo ikke sket andet. Det er lige meget. Vi må kunne finde på et eller andet. Jamen, nej! Vi taler ikke om corona, nej, nej, nej. Vi taler ikke om corona. Men det var min bryllups, det var vores bryllups dag. Vi havde planlagt det i 100.000 år. Det var nok mere et år. Men det kom ind med et ondskabsfuldt grin. Aflyst. Vi måtte ikke være mere end 10. Alle planerne var ødelagt. Vi har været spadet ind af sang. Nu finder jeg ham virkelig klam. Var ikke ham sexive. Jeg tror sgu jeg forlader ham. Kan I se hvorfor jeg ikke kan mere? Vi taler ikke om corona. Nej, nej, nej. Vi taler ikke om corona. Jeg skulle have en test, og den skulle bare være negativ. Han så brugte vind for mig, den var bare mega styr. Han spurgte mig endnu en gang, at jeg havde prøvet det før. 2, 3, 4. Ja, hvad så det sted, bro? Jeg har været her 1000 gange. Det har været mit liv lige siden studiet startede. Mine bedste år, du kan se, at det er spild. Og det er mega spild. Lad os slutte med